Hej Christine, vi vil gerne fortælle om Benal, rapgruppen, og så har vi udvalgt nogle af deres sange, vi gerne vil snakke lidt om også. Først og fremmest så, hvem er Benal? Navnet Benal, det står for Benjamin og Albert. Det er Benjamin, vi ser til venstre i billedet, og Albert til højre. Gruppen har været aktiv siden 2012, og i den tid der har de blevet til 3 albums. Det første hed Opstigning i 2015, og det andet hed Hvis det virkelig er vigtigt fra 2017, og det tredje og sidste hed Benjamin og Albert fra 2018. Gruppen er kendt for at lave rap og hiphop-agtigt over nogle lidt mere techno og disco beats, så det er sådan lidt atypisk fra alle mulige andre kunstnere. Ja, og så altså den rolle, de har inden for hiphop, det er det her jam. Ja, videre. Ja, så er der den her lampeskærm, som er en af deres musikvideoer. Ja. Sangen den er meget sådan speciel, da sangen den handler om sådan kritik af udviklingen i dansk hiphop, hvor ham her Benjamin mener, at dansk hiphop artister pisser på, hvor hiphop sådan stammer fra. Så har vi fundet nogle billedsprog, altså nogle metaforer. Gået 2 år, det føles som et blik. Tiden er gået stærk, men den her negative udvikling af dansk hiphop, som Benjamin mener. Så er der nogle sammenligninger. Det er som om, jeg ikke genkender dig mere. Han genkender ikke nutidens hiphop fra de andre artister, som i hans optik på en måde pisser på, hvor hiphop stammer fra. I forhold til rimene i lampeskærm her, så er teksten den er proppet med enderim. Der han rimer for eksempel mere og her, og content og omvendt, og personlig og rolig. Så har vi nogle semantiske skemaer. Der har vi fundet et, vi har valgt at kalde personlig omtale. Det er slang for venagtigt, hvor han både siger G og Habibi og dig og mand, og så ven selv. I forhold til temaer, der har vi det her tema, der sådan hedder venskab-agtigt, og det er fordi han snakker meget om dig som hiphop, som om han ligesom er venner med hiphoppen på en eller anden måde. Og så budskabet, det er jo lidt det her, som Thijs også var inde på, med at det ligesom sang er en kritik af udviklingen i dansk hiphop, som han er utilfreds med. Ja, og så har vi noget med betydning af nogle specielle linjer fra sangen. Og der er blandt andet det her, hvor han siger, at det er som om, jeg ikke kan genkende dig mere. Før i tiden vil vi danse til det her. Og det er, der refererer han så til den her udvikling i hiphoppen, hvor han så siger, at han ikke kan genkende hiphoppen mere, som de andre også var lidt inde på. Og så siger han også det her med en lampeskærm på hovedet, Habibi, ikke spark til den bærende fod, rananana, det var hvad jeg forstod. Og der bruger han blandt andet det her ord Habibi, som der er mange af de hiphopper og rapper i dansk musik, som der bruger i dag. Og så siger han også det her med ikke spark til den bærende fod, hvor det er, som de andre også var inde på, så mener han, at de danske rapper, de pisser lidt på, hvor der hiphoppen stammer fra, og den her bærende fod, som de så bare sparker væk. Og så snakker han også lidt om det her mumble rap, som der er blevet et sådan nyt fænomen. Og derfor han siger det med rananana, det var værd forstået. Lidt en reference til det. Ja. Så har vi en til sang. Nu er her. Nu her. Og nu her den handler om et par udfordringer i hverdagen, og tingene måske kan være lidt vanskelige og er ikke altid lige nemme. Så har vi fundet nogle metaforer, nogle sammenligninger. Før det var mørkt, nu er der soltag, som betyder sådan lidt, at han har fået skejser, han har fået sådan penge. Og det her soltag, det er på en måde, det her soltag, han har fået på sin bil, som han har fået råd til. Så har vi fundet nogle sammenligninger. Kan ikke fuck med det. Havde du er skidt over som at sparke, så en blind, kig på mig. Det er en sammenligning af det her had, han har til den her person, han er sammen med, som sparker til en blind, som er forsvarsløs. Han havde virkelig meget af det her forhold. Så i forhold til rimene, der er igen ligesom den anden, der er rigtig mange enderim i den her. Det er blandt andet Banco og Alejandro, og du er uvær, og bro klog. Så i de semantiske skema, der har vi valgt lidt, der hedder Mexico. Det er fordi han snakker både om en fyr, der hedder Alejandro, og de danser tango og cactus. I forhold til temaerne i sangen, så ligesom Thijs har forklaret, så handler det om, det er en kærlighedssang det her. Det er sådan meget indirekte og abstrakt, men i bund og grund så handler det om kærlighed. Og i forhold til budskabet, det havde vi sådan lidt svært ved at tyde, så den har vi valgt ikke at sige så meget om.
Ja, og så har vi også nogle betydninger af nogle af de sjove linjer i den her sang. Og han siger blandt andet, før var der mørkt, nu er der kun sol. Jeg havde glemt, du var mongol. Og der skulle man måske tro, at det var mongol som i Down-syndrom eller noget lignende. Men det er simpelthen mongol, som der på fransk betyder min skat. Så det er en meget sjov lille vending, han laver der. Og så siger han også blandt andet, hun ringer op og siger, det ringer bro. Jeg selv er værd at kalde mig bro, er det rigtig klog. Og der er det sådan lidt en reference til, at han ikke vil have, at hun friendzoner ham. Fordi det her med bro, det er sådan, ligesom, det er sådan noget, man siger til venner. Og det vil han så ikke have, at hun kalder ham. Fordi han ikke vil bare være hendes ven. Og så siger han også, som at sparke til en blind, kig på mig. Og den her blinde person, han snakker om, det er så ham selv, fordi han bruger briller. Så det er sådan en meget sjov måde lige at vende den på. Det var det. Ses! Det var det. Og vi vil også lige sige, at William han kunne ikke deltage i dag, på grund af at Og han er i corona-karantæne, så han kunne ikke lige være med. han er måske smittet. Yes. Hey.